Ja, vi vil gerne snakke om, om udvandringen fra Danmark til USA. Ja, og først så har vi lidt om plusfaktorerne. Og det er, de sociale forhold i det eget land, som i det her tilfælde er Danmark, der har været så dårligt, at der ikke har været mulighed for at blive i landet. Og derfor så vil man prøve lykken i landet, som det her i tilfælde er USA. Ja. I Danmark der var det specielt, fordi der kom en rigtig stigende befolkningstilvækst igennem 1800-tallet, som gjorde, at de sociale forhold de blev forringet. Og samtidig med så blev landbruget væsentligt forbedret og gjorde, at flere de ville være selvejende. Og det gjorde så, at landbruget det blev til en mellemklasse, både socialt og politisk og økonomisk. Men der var stadigvæk problemer med at skaffe mad til de ansatte, og de folk, der så ville prøve at oprette deres eget, det var alt for småt, så de blev ikke rigtig til noget. Og folk de havde ikke rigtig det der med, at de kunne arve for deres bedsteforældre og fædre og sådan noget, fordi de bare ville blive ved med at arbejde eller ikke havde noget. Og det gjorde også, at de blev ramt af den såkaldte Amerikafeber, hvilket gjorde, at de ville prøve lykken i Amerika. Ja. Det var også fordi, jorden i Danmark den var blevet så værdifuld, så derfor så er det svært at få et stykke jord i Danmark. Ja. Så er der pull-faktoren, som er den amerikanske regering, der prøver at tiltrække folk fra Europa til USA. Og de folk, der så flyttede til USA, de ville få noget gratis, eller delvis gratis, eller helt gratis jord, så de kunne starte et landbrug op. Og det er der selvfølgelig mange landbrug, der blev tiltrukket af, fordi at det var så svært at få jord i Danmark. Og så kunne man komme til USA, og så kunne man få det næsten gratis på den amerikanske prærie. Så derfor, det var i hvert fald også en af grundene til, at der var mange, der flyttede til USA. Og så har vi, hvorfor det var den, at folk de gjorde det, og hvad det var, der så startede det. Det var, at der var mange mormoner, der startede med at udvandre, og folk de fik at vide, at det gik faktisk godt derovre, de fik succes, så det var ikke så farligt til derovre. Nej. Ja. Ja, og så noget af det karakteristiske ved den danske udvandring, det var også, at der var mange, man kan ikke helt regne med tallene, fordi der var mange danskere, som blev talt som tyskere, fordi Danmark havde tabt Slesvig og Holsten, og derfor så blev de simpelthen talt som tyskere i stedet for danskere. Og der er også mange flere mænd end kvinder, der flyttede til USA. Det var både fordi, at mændene de lige ville over at tjekke og se, om man faktisk om det var så godt, som det lød, og om man godt kunne få land gratis. Og så nogle af dem, de tog sig hjem bagefter og hentede deres familie, så de kunne starte et nyt liv derovre alle sammen. Men der var også nogen, der blev derovre og blev gift og fandt kærlighed. Og hyggeligt. Så var der konsekvenser af dansk udvandring. Og man kan jo så sige, at forholdene i Danmark, hvor udvandringen begyndte, de var ikke særlig gode, fordi at tilvæksten den var blevet meget større. Og man kan sige, at efter før de begyndte at flytte til USA, kan man sådan konkludere, at forholdene de forhåbentlig blev bedre, da der ikke var så mange mennesker, der skulle tage hånd om. Ja. Så man kan se på deres skema, så danskerne, de var nogle af den befolkning, som senest, så man kan se der med filen, som var nogle af de, som senest begyndte at flytte til USA. Men allerede i 1881, der følger de godt med de øvrige skandinaviske lande, og de ligger over Europas gennemsnittet i Europa. Så ja, det gik hurtigt. Og så har vi her danskfødte i de forskellige stater. Og man kan jo se, at i Californien specielt, og i Illinois. Ja, det var sådan mest på Midwest. Har vi set det? Midwest, ja, det kan vi se. Ja. Ja. At det var sådan mest... Nej. Ja.
Det er mest... Okay, du kan slet ikke. Herover. Der er Ja, over, ja. over 1000. Ja, over 1000. Byer med over 1000 danskere i. Ja. Ja. Og så er det sådan små steder her også. Sådan. Ja. Ja. Men Midwest Ja, delen af USA var det. der er stor befolkning. Ja. Med danskere. Ja. Og så kan man bare se her, at det er... Dansk afstamning og Ja. født i Danmark. Så det... Ja. En kæmpe... Ja, det var mange, der har Ja, forældre, der kommer fra Danmark. ja. Ja. Dem, der er født i Danmark, der bliver sådan taget om videre, hvis man kan sige sådan. Ja. Hvor man så kan se hernede, for eksempel, der er det kun 44, hvor den så er blevet til Ja. 1332. Ja, så det udvikler sig Rigtig. hurtigt. Ja.